Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Stone Block. Jeg vil godt beklage min stemme. Jeg er blevet temmelig syg. Jeg tror, jeg er ved at få en lungebetændelse eller et eller andet. Så jeg skal til læge på mandag, så nu må finde ud af, hvad der sker. Men det er derfor, jeg lyder lidt weird her. Så jeg har lavet nogle flere af de her ressourcer her og kørt dem igennem sin her. Vi skal have opgraderet dem fra de her string meshes til nogle bedre meshes. Sidste gang lavede vi en af dem. Lad os prøve at se, hvis vi nu laver en af de her jernnogen herover, så kan vi måske få en, så kan vi måske få sådan en upgrade, eller hvad hedder det, sådan en, en quest-ting. Okay, lad os se. Quests, jeg kan næsten ikke tale, så jeg beklager. Men jeg tror, der er nogen af jer, der hellere vil have, at jeg lyder lidt weird, end at der ikke kommer en video. Så. Og jeg havde lyst til at lave en video, og det er dejligt, når jeg har det. Så skal jeg gøre det, føler jeg. Okay, så den næste, det er en diamond mesh. Så skal vi i gang med at lave de her smeltery ting her, alle de her ting herinde. Der skal vi lave grout. Og lad os se, hvad har vi ellers den derovre. Så skal vi have fat i nogle blomster. Der skal vi først have græs, før vi kan lave det. Så skal vi lave en cobblestone generator tier 1. Den har vi sådan set lavet. Jeg glemte bare at tage questen. Og eftersom den putter stenen op i den der med det samme, så kan jeg godt samle den op igen, uden at der sker noget ved det. Så vi tager den der, og så ser vi, den har opdaget den, så vi kan claim den der. Ja tak. Lad os se, hvad vi har fået. Har vi fået noget godt? Kom så. Giv mig noget godt. Upgrade speed magical. Increase the speed of operation. Okay, extra utilities, det er jo lige, hvad jeg stod og manglede. Og den næste, det er flere af de der conduits. Jeg får aldrig brugt dem der, men okay. Lad os putte det der væk, og det der putter vi også bare derind. Vi har også den anden derovre, flint og iron. Og så kan vi lige stille den her tilbage igen. Og så tænker jeg, at vi skal nok have gang i en mobfarm, fordi en mobfarm, den giver, der er lootbags med den her. Så det kan være, at vi kan få nogle gode lootbags. Så hvis vi nu laver en... de her over, de har også kørt, så lige nu tager nogle af de her pinde. Jeg får masser af træ, jeg får masser af mad, pinde, saplings og alle de her ting, der står bare og kører. Og herinde har jeg lavet det her grout her, som bare er sand, gravel og clay, og det har jeg vist jer, hvordan man laver alle sammen. Så, og det er i gang med at koge, så vi får nogle shit bricks, så vi kommer i gang med det snart. Men lad os lave en hammer her. Så hvis vi tager sådan her, og sådan... Boop, så har vi en iron hammer, og det er en af dem her, der laver 3x3, når du miner med den. Så lad os prøve at se, hvis vi nu går herhen, så har jeg lavet nogle stiger, og så tænker jeg, at jeg vil gå op, og så vil jeg mine et område ud, og så vil jeg lave en mobfarm, som jeg plejer at lave den med vand, der skubber monsterne ned og ud. Og så skal de ende herover på en eller anden måde. Og så tror jeg, at næste quest, det bliver, at når vi har lavet en mobfarm, og fået de her rotten flesh bones og ender pearls. Jeg kan ikke få ender pearls, tror jeg, fordi at når jeg putter vand i min mobfarm, så vil de teleportere væk, men det kan være, jeg kan slå dem ihjel alligevel. Så den næste ting efter den her, det er, at vi skal automatisere det, det vil sige, at vi skal enten lave fans, eller vi skal lave fans, spikes og en item collector. Og så skal vi i gang med nogle af alle de her andre ting. Er der noget andet, der er låst op endnu? Der er den herinde. Rainbow generator, okay, den skal vi ikke lave endnu. Vi kan måske lave solar... Jeg går ud fra, at vi kan lave alt det her survivalist generator. Vi skal også i gang med noget strøm på et tidspunkt, men det kan være, at vi får noget i en loot bag. Så hvis jeg nu lige laver den her mobfarm her, så jeg går bare op her og laver et område, og så lader monsterne falde ned her, så kan vi slå dem ihjel og samle deres ting op. Så det vil jeg lige arbejde på. Okay, så røg der en hammer mere. Så skal vi ned og hente en mere. Jeg kommer rimelig langt heroppe. Det tager ikke så lang tid, hvis du laver de der... Au, de der hammer der, som jeg nævnte før. Jeg skulle lige til at plante træer her, fordi jeg skulle bruge et eller andet, så tænkte jeg, kom i tanke om, der er ingen grund til at plante træer længere, fordi dem her, de står jo bare og laver det. Så det er rigtig fedt. Se, jeg har næsten ikke mere jern tilbage, men det er okay. Iron hammer, sådan. Jeg kiggede, hvad for en, der er bedst af de her hamre. Den her, den er faktisk også fuld, så lad os lige tømme den her lidt. Og så bare smide det her i. Og så, fordi snart kan vi opgradere den her cobblestone her. Men der er ingen grund til, at den ikke står og laver... at den ikke står og laver cobblestone. Så lad os lige gøre det. Så skal vi også lige have nogle flere... skal have nogle flere fakler. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal bruge... Jeg tror faktisk, jeg vil lave noget charcoal. Fordi vi har masser af det her. Så lad os smide det der ind i. Tag noget af det der ud.
Og så bare lave noget charcoal, fordi vi har så meget træ. Og så det her, det skal vi bruge lige om lidt. Jeg putter det bare lige her i, så vi husker det. Sådan. Og jeg har noget sand. Hvorfor er der rundt med sand og ler? Det ved jeg ikke. Og grus. Det er nok fået et eller andet sted heroppe. Men jeg er næsten færdig. I kan se her, jeg har lavet et 3x2 her. Og jeg brugte den her hammer, så jeg blev nødt til at fylde nogen ud. Du kan ikke lave 2x3 hul. Du kan kun lave 3x3 hul med den her hammer. Så, nej. Jeg var lige ved at falde ned. Men det tager ikke lang tid, når du har den her hammer. Så det er virkelig hurtigt at bare lige banke sådan en mob farm herud. Så når du gør det her, så det går lynhurtigt. Vi skal herop. Sådan. Og så skal jeg ellers bare, så fortsætter jeg bare her henad. I kan se, hvor hurtigt det går. Det tager overhovedet ikke lang tid at lime mine det her ud. Jeg har det, jeg plejer at have, det vil sige, jeg har et... De her plader her, de er 8x8, fordi vandet det løber 8. Så monsterne, de spawner på de her plader her. Og så vader de ud over kanten, falder ned i vandet, bliver skyllet herhen og falder derned. Stien skal væk, men den er der, fordi at jeg er i gang med at bygge det her, så jeg kan komme op og ned. Der er en, der sagde, at jeg kan vist nok bruge sådan en set home-kommando. Det har jeg faktisk ikke prøvet. Jeg skal lige have en fakkel heroppe. Hvis jeg nu skriver home, ja, se. Jeg ved ikke, om jeg skal lave en set home. Okay, så er det heroppe nu. Og så hvis jeg skriver home, så kommer jeg her tilbage til, okay, så kan jeg sætte min home dernede. Det er ikke et stort problem nu, men senere, når vi er i andre dimensioner og sådan noget, så er det selvfølgelig en god idé at kunne komme hjem på den måde. Jeg lige grave det sidste af det her ud, putte vandet ind, og så skal jeg skal nok komme tilbage til jer, når jeg er klar til at tænde for mobfarmen, så vi kan se, hvad der sker. Det kan være, det går frygtelig galt, det plejer det gerne at gøre, og det vil I sikkert gerne se, så jeg spørger om 2 sekunder. Så tror jeg, det er ved at være klar her, så hvis vi lige tager den der væk, og så prøver vi at kravle herop. Nu har jeg gjort sådan, de har en platform at lande på dernede. Det kan være, jeg skal lave half slaps eller sådan noget, det finder jeg ud af. Men nu skal vi lige herop, og så skal vi have fjernet alle de her fakler her. Lad os prøve at se. Det burde spawne helt vildt heroppe, og jeg har lavet den 3 blokke høj, sådan så ender man de også spawner heroppe og hekse. Og grunden til at lave den 3x2 hernede, det er sådan, så de monster, når der kommer mange. Der burde komme mange monster, fordi det er det eneste sted i hele den her Minecraft-verden, hvor monster de kan spawne. Så der spawner nok mange, og så vil jeg ikke have, de bomber ind i hinanden og ikke kan komme ned af det her rør her. Så vi skal også have... Vi skal have taget den her væk, stigen. Kan jeg gøre det sådan her? Det kunne jeg godt. Jeg vanemindede den. Så faldt de alle sammen ned. Nu kommer jeg til at tage noget fall damage, når jeg falder derned. Det er der ikke lige noget at gøre ved. Har jeg ikke mere? Jeg har mere af det her. Så vi skal fylde de her op, så de ikke hopper op igen. Det her, det er midlertidigt, når jeg render rundt heroppe, at jeg sætter de her på. Og så nu skal vi ned. Det her, det burde være okay. Ned. Okay. Altså, det der er væk. Og så, der er 20 blokke. Jeg har lavet dem gjort, så de falder 20 blokke her. Så hvis jeg går lidt væk her, så burde de spawne, og vi burde kunne se det heroppe. Så hvis jeg lige prøver at zoome lidt ind på det der kort. Står jeg på, jeg er på normal, okay. Så lad os se, om der spawner noget deroppe. Vi kan lige løbe hen og aflevere det her, mens vi venter. Sådan. Og så har jeg bare lavet nogle af de her. Jeg glemte, at der er, der er chisel med, så jeg kunne egentlig bare have lavet nogle chisels, men det glemte jeg lige, så... Der kommer ikke rigtig nogen monster endnu, for spawner de ikke deroppe, det ved jeg ikke. Men det var det, nu fik vi lavet en mobfarm i hvert fald, og så må vi håbe, de falder ned og lander derhen. Og så skal vi nok på en eller anden måde have et storage system til alle de ting, der kommer ud af det der storage system. Eller ud af det der mob system. Så lad os lige tage noget af det her, og så se om vi kan lave nogle af de her, drawers. Så lad os prøve at se, så hvis vi gør... Draw, og vi laver dem der. Boop. Dem kan vi lave 35 af. Godt nok. Er der stadigvæk ikke kommet nogen? Der er stadigvæk ikke nogen. Og vi skulle lige så sige, der er stadigvæk ikke nogen monster, men det er da ikke sandt. Hold da op. Jeg har set, og de falder 20 blok, så de har ikke ret meget liv tilbage, når de kommer ned. Jeg burde lave den her en halv blok højere op, fordi en baby zombie ville kunne falde ned og løbe ud og hen og spise mig, hvis det var. Så det kan være, at jeg lige skal lave nogle half slaps. Men nu fik vi nogle af de her loot bags. Lad os prøve at se, om der er noget spændende i dem. Slut. Højreklik ud i luften. Teleport to a personal spawn point. Okay, det har vi sikkert lige brug for, fordi vi har home.
bronze. Det er jo dejligt, det kan vi godt lide. Så får vi brug for at få et tidspunkt. Nori Crystal, det er Actual Editions. Activate Rail er ligegyldigt. Den der er ligegyldig. Og vi får nogle, ja, vi får alle mulige gode ting, så det er rigtig fedt. Vi begynder at få Bone Wheel, vi begynder at få, hvad hedder de der, dem der, Infirium Essence, hvis vi skal i gang med at lave et eller andet. Jeg tror også, der er chickens med i den her modpack, så vi kan lave de der specielle chickens. Jeg tror, jeg skal have stillet en eller anden form for, jeg skal stille de her op et eller andet sted. Og så skal vi nok lave en draw controller, den her. Der skal vi bruge diamant, og vi skal op, vi skal faktisk i nether, det vil sige, vi skal lave noget obsidian. Det kan vi godt gøre. Jeg vil lige lave nogle half-slabs put på derhenne. Har jeg nok til det? Jeg har kun to. Kan vi ikke... Hvor er min cobblestone henne? Herovre. Giv mig lige en mere. Jeg skal lige bruge en mere. Tak. Og der er lidt... Jeg har kogt herinde. Sådan. Og sådan der. Okay. Og så kan vi smide det der derinde i. Og så skal vi bruge en mere af dem her. Og dem her. Og så skal vi bruge et crafting table. Det eneste ulempen ved de her crafting tables, synes jeg, det er, at de er så lave. Eller de er så... du skal ramme... Hvis jeg rammer her, for eksempel, i hullet mellem benene, så aktiverer jeg crafting table. Det er sådan set det eneste, jeg synes, der er lidt irriterende. Derfor kan jeg bedre lide at putte dem i gulvet, som jeg har gjort her, for eksempel. Så kan du efterlade recipes, som du bruger tit, og så kan du se på dem, når du går hen til dem, hvad for en af de her recipes... du skal bruge, og så kan du få det hurtigt. Men vi skal lige have sat nogle half-slabs ind her. Ja, også på grund af det der, fordi de kan se mig. Og det kommer vi nok ikke uden om. Og så kan vi lave en anden form for opsamlingssystem her. Okay, og nu er der ikke nok lys, så kan vi sætte en... Kan vi sætte en derop? Oh, der er også hatte med. Er der hatte mod? H! Der er der. Foam finger. Piston top. Okay, vi tager den der. Der er ikke nok lys her. Sådan. Og så fik vi et par bukser. Og vi har fået alle mulige andre ting. Jeg skal lige rydde op i mit inventory, så kommer vi tilbage. Dø. Okay. Så. Jeg har begyndt at sætte de her drawers herind. Jeg tænker, at vi kan bare få dem hele vejen rundt her. Og så de ting, der kommer ud af mobsystemet, kan vi putte direkte ind i de her drawers. Og så må vi, sortere dem senere her. Men det er vigtigt, at vi kommer lidt foran med det her, at vi kommer på baghælen, hvis man skal sige det sådan, med at få opbevaret de her ting. Hvis du begynder bare at smide dem i kister, så går det galt. I hjørnerne her, i stedet for at bruge en drawer, I kan se her oppe i toppen, der står det her, det er en basic drawer. Der er det her over, det er en trim, og den recipe til en trim, den er meget nem, det er bare pinde og de der. Men når du bruger trim i stedet for drawers, så kan du forbinde... Jeg skal have her også. Så kan du forbinde drawersystemer sammen på den her måde. Så når jeg sætter for eksempel en draw controller her, så vil den forbinde over til de kasser, der er herovre, hvis du har en trim. En trim kan ikke opbevare noget, men den kan forbinde to af de her sammen. Så det er derfor, jeg er begyndt på det. Men vi kan så begynde at putte noget af det her herinde i. Vi kan bare sætte de grønne, de røde herovre, og de hvide, de røde deri. Og så det, vi får ud af selve de her, der kan vi smide i en kiste et eller andet sted. Lad os lige komme af med det her trim. Sådan. Og vi skal bruge flere af de her kisteting, som jeg har set, man gør sådan her med. Kan vi vide, om der er Colossus? Der er Colossus... Nej, der er ikke Colossus chest. Det er der så, men der er Colossus chest. Det bliver vi nødt til at lave. Vi bliver nødt til at lave en kæmpe kiste til indhold fra de her lootbags. Så det, vi putter i de her kasser her, det er de ting, som kommer ud direkte fra de her monster. Det vil sige... skal vi tage det på? Ting, som monsterne dropper, når vi slår dem ihjel. XP og alle sådan nogle ting. Så rotten flesh skulle vi bruge 64 af. Vi skal samle knoglerne op. Vi skal samle pilen op, osv. osv. Og så lave en Colossus chest her nedenunder. Så når vi samler en sådan en her op, hvis vi tager den her, stiller en kiste, lad os forestille sig, at det er en Colossus chest. Hvis jeg holder shift ned og højreklik på den, så tømmer jeg posen, den der, ind i kisten her. Så det her, det er, hvad der var i den lootbag. Redstone, chance cubes, void charm, saves you from falling into the void. Hold da op. Skal den bobble? Den skal bare på min bobble. Nice. Okay. Godt, men jeg skal i hvert fald, som I kan se, jeg skal have nogle flere af de her
drawers sat ind. Jeg skal ned og hente noget, hvad hedder det der. Så nu tager den der drawer controller igen. Det her, det kan vi få, hvis vi siger igennem flint, kan vi sige soul sand. For at få det, er der andre noget måder vi kan få det på? Det er en heavy sieve. Det er også soul sand, det hjælper ikke noget. Okay, så vi skal nok til Nether for at få noget af det der. Fordi soul sand, det kan vi ikke lave endnu. Men det er heller ikke svært at komme til Nether. Så der skal vi bruge en vi skal bruge sådan en stone crew, stone barrel, sådan her. Den her. Og der skal vi bruge noget almindelig sten og noget half slabs. Havde jeg ikke kogt en hel masse sten? Det synes jeg gjorde på et tidspunkt. Der. Så hvis vi laver en stone barrel. Sådan. Og således. Tager vi den der ud, så skal vi ikke bruge noget af det der. Den kan vi så sætte, vi kan bare sætte den her for eksempel. Boop. Og vi må hellere sætte den en længere ned faktisk. Dernede. Sådan. Så tager vi en spand, som jeg har puttet herovre i med vand i. Og så smider vi vand der ovenpå. Så nu er der vand ovenpå den der stone barrel. Hvis jeg så tager, hvis jeg tager ud af den her, I kan se, der er fire spand lava i den her. Så kan jeg tage en spand, og så kan jeg højreklikke i den der, der er nedenunder hernede. Jeg kan prøve at gøre det uden vand. Så kan I se, hvad der sker. Nu fik jeg faktisk obsidian her, fordi jeg tog... Lad os lige tage den der ud og putte derover. Nej, det var ikke meningen. Lad os putte den derned. Sådan. Så vi tager en lava mere og putter derned i. Og så kan jeg tage... Så kan jeg tage vand og hælde ovenpå på den her måde. Men jeg kan lige så godt lade vandet blive her, hvis jeg skal bruge den mange gange. En anden ting, vi kan gøre faktisk, nu jeg kommer i tanke om det her, det er, at vi kan tage en lava og putte derned, og så kan vi gå herhen, fordi der fik vi en redstone. Og så kan vi putte en redstone ned i lavaen. Boop. Se, hvad det bliver til. Så får vi netherrack. Og var det ikke noget med, at netherrack var bedre end lava? Det stod i den der questbog. Lad os prøve at se, hvad den siger. Så hvis vi siger tilbage, og vi går herop, så skulle vi lave den her, der står... Se, fire, det er bedre end lava. Så hvis vi putter den her nedenunder... hvis vi tager den der væk, og vi samler den der op, så kan vi gøre sådan her, og så således. Og så skal vi have den sidste jern, vi har, og en flint... Og så burde vi simpelthen kunne lave ild hernede, når i stedet for. Så gør vi sådan, boop. Og så kan vi, så smider vi bare sådan en der. Okay, så smelter det her hurtigere. I kan se oppe i toppen, hvor hurtigt det går. Der står også, det står faktisk i midten oppe i toppen, anden nederst, rate gange 5. Så hvis jeg laver nogle flere af dem her, så kan vi tage cobblestone ud af den. Og så lave en anden form for pipe og pumpe det ned i dem her. Og så pumpe lavaen ud, så vi kan få det på en eller anden måde. Så der er en enderman. Okay, så skal vi have lavet et sted, hvor vi kan slås med de her enderman. Eller hvor jeg kan nakke dem, uden at de kan nakke mig. Nu laver vi lige et midlertidigt hul herover. Bare sådan, så jeg kan gå i sikkerhed. De er jo 3 blokke høje, så hvis du laver et hul, der er 2 blokke højt, så kan de ikke få adgang til dig. Så hvis vi siger, hey you. Sådan. Så kan vi gå herind, når der kommer en enderman. Og han kommer herned, fordi han har spawnet deroppe. Sådan, han har spawnet deroppe. Og så har han flyttet sig og faldt ned i vandet, og så teleporterer han et sted hen, hvor der ikke er vand. Det gør de, når de tager skade nogle gange. Og det er kun hernede, der ikke er vand. Så han er simpelthen teleporteret herned. Så yes. Men jeg synes, det går stille og roligt fremad. Det her, det er rigtig godt. Vi er kommet noget videre. Jeg prøver at lade være med at spille så meget off-cam, fordi hvis jeg spiller en hel masse, så bliver jeg bare træt af modpacken, og det har jeg faktisk ikke lyst til at blive så hurtigt, som det nogle gange sker. Så, men jeg vil simpelthen stoppe for i dag. Hov, med min kæmpe hat. Mange tak, fordi du så med. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi næste gang. Lad os håbe, min stemme har det bedre der. Pas på jer selv. Hej, hej.